I sin fjerde uge. På den ene side af konflikten, der står Danmarks Lærerforening, der blandt andet kæmper for at bevare arbejdstidsaftalen. På den anden side, der står Kommunernes Landsforening, som mener, at arbejdstidsaftalen skal afskaffes, og der skal skolelærernes ansvar, at det er deres ansvar at lede og fordele lærernes tid. Godmorgen og velkommen til jer tre, Michael Olsen, Camilla Ottsen og Henry Thomsen, alle tre skoleledere. Det er altså jer tre, der skal bestemme mere, hvis det altså står til KL. Michael, inden vi taler om arbejdstidsaftalen, hvad mener du så egentlig om der, hvor konflikten står i dag? Jamen lige nu står den bare fuldstændig damstille, så der er jo ikke så meget at tale om i der. Det er spændende, hvad den ender med, men der er jo ingen, der rykker sig mod hinanden, så der er meget, meget stort gab. Men det må vel alligevel også vække en vis utilfredshed hos dig? Jamen det gør det da også, fordi vi vil jo gerne, os alle tre, have vide, hvad vi skal arbejde efter. Og vi er faktisk i fuld sving med at planlægge næste skoleår. Og det er et kæmpestort arbejde, så vi er meget spændte. Alle skoleledere er spændende, uanset hvilken holdning de har til det. Ikke? Camilla, vi ser jo lærere overalt, som prøver at gøre opmærksom på deres sag, og vi har også set skoleledere på barrikaderne osv. Men du er faktisk ikke enig i, at det her det er den rigtige strategi. Hvorfor ikke det? Jeg synes, hele processen er meget rodet, og jeg kan sådan set godt forstå, at lærerne har behov for at mærke, at deres skoleleder står bag dem. Der er ikke nogen skoleleder, der ikke savner deres lærere. Der er ikke nogen skoleleder, som ikke mener, at lærere er dygtige og væsentlige for forandringer. Men i det øjeblik, skolelederne går med ud og begynder at tage stilling til den ene eller den anden side, så synes jeg faktisk, de er med til at trappe en konflikt op. Og lige så vel som lærerne ikke er part i konflikten, så er skolelederne det heller ikke. Det er en konflikt mellem KL og Danmarks Lærerforening. Hvad deler du den her frustration, Henrik? Altså jeg synes jo, det er et lockout er jo en meget, meget voldsom, et meget, meget voldsomt indgreb at sætte ind. Især en lockout af en hel erhvervsgruppe. Og især en erhvervsgruppe som lærerne, hvor det har betydning for 100.000 af børn og familier. Og jeg synes faktisk, at det er meget problematisk, at en offentlig arbejdsgiver gør det. Det er jo gratis, eller rettere sagt, det er en besparelse hver dag for arbejdsgiveren, og sætter faktisk en masse mennesker ud i økonomiske problemer, og også problemer med at få passet børnene og alt det her, men også lærerne, som faktisk ender med en økonomisk bed her, som de ikke selv har bedt om. Nej. Hvis vi prøver at fokusere lidt på arbejdstidsaftalen, så mener du faktisk, at den er fin, som den er i dag. Hvorfor er den her løsning så god i dine øjne? Altså, der kan altid laves om på en arbejdstidsaftale, og det er der jo blevet flere gange igennem de sidste år. I 2005 fik vi en ny, og 2008 fik vi en ny. Jeg synes, den arbejdstidsaftale, vi har i dag, giver en masse muligheder for os ledere. Det betyder ikke, at der ikke skal justeres på den, men ligefrem at kaste den over bord, det kan jeg ikke se, der er nogen gevinst ved. Men er du enig med KL i, at lærerne så skal undervise mere? Det er meget tænkeligt, at lærerne skal undervise en time eller en lektion eller to mere. Det er meget muligt, at det er en rigtig disponering i dag. Men problemet er jo, som vi der også er med ind over i debatten, at det koster også forberedelsestid at lave undervisning. Og det er også en mental, hvad skal man sige, krævende situation at undervise. Så man kan jo ikke bare sige, at nu skal man undervise 37 timer. Eller... Camilla, du er direkte imod den her arbejdstidsaftale. Hvorfor er du egentlig det? Altså for det første, så er jeg jo ikke imod, at lærerne har en overenskomst, men jeg er imod, at der er en arbejdstidsaftale som del af den overenskomst, hvor fagforeningen er inde og blande sig i, hvordan tiden fordeles. Jeg er egentlig ret optaget af, at der ikke skal skæres på den ressource, vi har. Min holdning til, at arbejdstidsaftalen skal ud af mit ledelsesrum, er, at jeg tror, det giver et bedre lærerliv og en bedre folkeskole og en større mulighed for at få en anden måde at tænke opgaver på i skolen, at den arbejdstidsaftale forsvinder, som vi kender den i dag. Men har du nogensinde oplevet, at det har stået i vejen for noget af det arbejde, du gerne ville have gjort på din skole? Jeg tænker, at den aftale har påvirket vores allesammens måde at tænke lærerarbejde på. Man kan høre også mange skoleledere sige, at hvis den aftale forsvinder, så skal de sidde og tælle. Så i virkeligheden har den lært os, at det at lede er at tælle. At lede er ikke at tælle. At lede er at skabe nogle processer, hvor der i tillid mellem ledelse og medarbejder bliver skabt en retning på det, man er i gang med. Og jeg tænker, at den kulturforandring, at i virkeligheden fylde skolen op med ledelse, den kan kun lade sig gøre, hvis vi begynder at snakke om det på en anden måde også. Michael, er du enig i det, som Camilla siger? Altså, jeg vil sige, man kan jo ikke undgå at tælle. Altså, det er også det, der er lidt af problemet med hele den snak her i udgangspunktet. Nu er det de her 16 timer, for eksempel, af lærerne underviser, som ikke er komplet latterligt. Og så sammenligner man sig også hele tiden med andre lande, som man ikke kan.
Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man gør det, fordi det kan godt være, det er rigtigt, 16 timer eller 17 eller 18, men det er jo ikke det, der er det væsentlige. For der er bare en masse opgaver, der ligger ude på skolerne, som skolerne løser. Og så må man fra politisk hold altså se at beslutte sig for, hvad er det for opgaver, vi rent faktisk skal løse ude på skolerne. Mm. Fordi hvis man trækker en masse af den tid fra, som lærerne ikke underviser i, så vil de jo undervise mere. Men så længe vi skal tage sig sociale, altså SSP-arbejde, så kan man sige, jamen, hvorfor i alvide verden skal en skolelærer tage sig det for eksempel, altså ungdomskriminalitet osv. osv. Der er proppet så ufattelig mange opgaver ind i den danske folkeskole, at det tror jeg, man skal til at kigge på nogle af dem i hvert fald. Henne, du nikker genkendelse til det her, eller godkendelse til det her, det gør du ikke helt, Camilla. Henne, du må lige komme ind her. Er du enig i det, Michael han siger her? Jamen altså, det er jo helt klart, at det hænger jo sammen med den mængde af opgaver, der bliver lagt ud. Og det hænger også meget sammen med, hvad for en forståelse vi går ind og får af lærerarbejdet. Altså, jeg synes, der skal meget mere respekt omkring lærerarbejdet og undervisningen og forberedelsen og det fælles udviklingsarbejde. Og det er jo en kultur, som skal skabes på skolerne, men den skal også skabes i forståelsen af, hvordan lærerarbejdet er. Og den synes jeg faktisk, jeg mangler den totalt i hele det udspil, som kommer fra KL. Og så ved jeg selvfølgelig godt, at det er bare et spørgsmål om at fjerne en ramme, men jeg føler, at det er svært for lærerne at genkende sig selv i det, der bliver snakket. Har du også været, Camilla Øjeblik Michael, ved at genkende dig selv i det? Jeg kan heller ikke genkende lærerarbejdet i KL's retorik overhovedet, fordi der bliver også snakket taleri. Men jeg bliver nødt til at sige, at det der med, det er da rigtigt, at enhver leder har en ramme, som handler om tid og timer osv., så noget tælleri er der. Men at få lærerne til, ligesom journalister, for eksempel at lade opgaven være det styrende, hvor der ikke bliver holdt øje med, om Mikkel forbereder så meget eller så meget, og hvem der ligger og ringer, det tror jeg faktisk godt kan lade sig gøre. Lærer er vidensarbejdere, og lærer skal arbejde ud fra en dynamisk forståelse af tid. Hvad tror du helt konkret, der vil ske, hvis arbejdstidsaftalen den så bliver afskaffet? Jamen, jeg tror, at vi vil få skabt et arbejdsmiljø, som er bedre. Jeg tror, vi får skabt en langt større indflydelse på eget arbejdsliv. Og jeg tror i virkeligheden, det her kommer til at betyde, at lærere bliver langt mere selvstyrende, medstyrende og kommer til at få moderne ledelse frem for ledelse, som er en mere administrativ karakter. Det er meget uenig i, fordi det, der vil ske, det er, at vi er lige i København, lige fra København, begge to været til resultatsamtale, ikke? Der er alle mulige måltal. Det, der vil ske, det er, Michael, hvordan kan det være på din skole, underviser lærerne gennemsnitligt så mange timer, på Camillas gør de så mange timer, så vil vi blive målt op om, at der vil være et krav til at justere det tal hele tiden, og til sidst får vi altså pisket livet ud af lærerne. Men uden at vi skal løse hele konflikten lige her, men hvad er så den rigtige løsning lige kort i dine øjne? Altså lige nu, som vi står nu, der kan man sige, der er det to helt modsatrettede kulturer, der ligesom trækker i hver sin retning. Og så i vanlig dansk kultur, så må man jo sådan mødes på midten et eller andet sted. Jeg vil foreslå, at de tager os tre ind sammen med... Henning, du får lige lov til at også komme med et par ord på det her. Er det modellen måske? Det er helt sikkert, at der skal findes en mellemvej, hvor man har lyttet til os til lærersiden. Ikke? Fordi det er jo det, der også for at få noget godt ud af det, der skal komme bagefter. Mm. Så er det jo også vigtigt, at det er sket i en dialog. Men hvis nu forestiller os, at KL får sin vilje, og det er det, der ligesom kommer til at ske, så har der faktisk været flere ude at sige, at måske lederen får svært ved at løfte den her opgave. Er I enige i den betragtning? Jeg tror, vel, ja. Jeg tror ikke umiddelbart nødvendigvis svært ved det, men vi får en anden opgave. Vi får altså en tælleropgave. Det bliver en meget mere administrerende bogholderiopgave, der bliver i det, når man skal til at tænke, at den enkelte lærer i den enkelte time, det enkelte fag, skal have den mængde forberedelse, eller ikke den mængde forberedelse, eller afhængig af, hvor gamle de er, osv. Det er jo en fuldstændig meningsløs opgave, som jeg ikke synes, man kan... Hvor langsomme de er. Ja. Ja. Camilla, jeg er ked af det. Jeg når ikke så meget mere. Jeg bliver nødt til at lige høre jeres bud her til sidst, for jeg ved, vi kunne snakke lang tid om det her. Hvornår tror I, at den her konflikt, som så mange mennesker er altså involveret i, den ender? Vi håber, den ender meget snart. Ja. Håber i morgen. Okay. Og vi savner vores lærere. Ja, vi savner lærerne, og ja, eleverne savner rigtig meget deres skole og deres skolelærer. Ja. Det må blive de sidste ord. Tusind tak, fordi I gad at komme herind og fortsat god dag. Selv tak. Ja, selv tak. Vil du konfirmeres i den kristne tro? Næste uge i Godmorgen Danmark skal vi blandt andet se på